Halløj og velkommen til. I dag der har jeg simpelthen sat mig i en mark. La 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 la. Jeg elsker det. Jeg aner faktisk ikke, hvem der ejer den her mark. Men i dag der skal jeg lave noget helt crazy. Og der har jeg simpelthen taget en ven med. La la. Kom ind med dig, Mark. Jeg hedder ikke Mark, men Som om du har for meget græs derovre. Det er græs. Vi skal jo lave noget mega grineren. Det skal vi. Hvad skal vi? Vi skal kaste op. Det lyder ikke særlig sjovt. Det er ikke sikkert, at man kaster op af det her. Men folk, der gør det, plejer at kaste op. Okay, ja. Luk øjnene, Max. Luk øjnene. Vi skal spise ostehams. Nej, jeg driller. Vi skal lave... Kom med vivler. Luk øjnene, Max. Banana Sprite Challenge! Dejlige bananas. Og nu tænker du sikkert, kaster man op af det? Det gør jeg faktisk. Ja, det gør man. Ja, Max, jeg har vel set nogle videoer, hvor folk gør det. Fedt. Skal vi gøre det? Vi er seriøst ude i ingenting. Prøv at lægge dig lidt ned, Max. Okay, Max, er du klar? Der kører herude. Mooooh! Det var godt nok cringe, Max. Det var sjovt. Dagens højdepunkt. Woo! Vi er i Jylland. Man får fucking ondt i røven af det her lort, mand. Banana! Er du klar? Åh, åh! Prøv at gribe med hovedet. Okay. Ja. Jeg gjorde det. Vi skal i gang med at spise de her bananer. Fordi man skal spise så mange af de her som muligt, og så skal man bare bælge en Sprite efter. Let's do it! Hvad? Piller du den? Åbner du bananer herfra? Det er altid. Jeg har altid åbnet her. Woo! Så skal vi lyde som aber, Max. Lad os lyde som dyrelund. Hold nu kæft. Åh, den er god! Der er lortevind! Mm. Skal prøve noget sjovt? Altså, hvad vil du prøve? Hvem kan tage den største bid? Okay, skal vi det? Ja! Ja! Det lyder ligesom ham der kitten, der får den i hovedet af basketballen. Ja! Ja! 3, 2, 1, nu! Max! Jeg kunne godt høre! Det gik ikke så godt, det der. Ej, Max, jeg har det dårligt, Hvad? Kan du have en banan? Hvor mange skal vi spise, Max? Jeg har taget 20 med til at spørge, eller hvad? Ja. Woo! Max, jeg brækkede mig en banan. Jeg hader banan generelt, jo. Skal vi spise så mange? Eller gerne 30. Vi kan gud ikke spise 30! Max, er det ikke en ko? Jo. Hvad skal vi gøre? Fuck, mand! Fuck, den var vild! Det gør vi aldrig igen, det der. Fucking ko, mand! Det er nok, at min kasket er lavet slangeskin. Er det rigtig slangeskin? Ja. Det lyder ikke særlig sødt. Jeg er så spændt på at se, om det her det virker. Jeg er i gang med min tredje. Nej! Okay, skal jeg prøve at åbne for den måde, som du åbner på nu? Det er jo fucking meget sværere. Skriv ned i kommentaren, hvordan I åbner bananer. Om I gør det ved stilken, eller om I gør det ikke ved stilken. Åh, oh, god! Det var bare... Skal jeg have den med nummer 4? Så lægger jeg en pose. Er du seriøs? Vi kan sgu da ikke spise 20. Det er bare at komme i gang. Prøv at se det her, hvordan man åbner en banan. Og det gode er, at vi er ude i naturen. Så vi kan bare kaste bananskrællerne til køerne. Flyt dig, Max. Ja, tag den ko. Spiser køer og bananskræller. Ja, livret. Ej, men jeg har bare slet ikke lyst til banan mere. Nej. Er du sikker på, at det overhovedet dur? Nej. I princippet, så kan vi bare kalde den her for Banan Challenge. Og så ser vi bare os, der spiser bananer. Ja, yeah, hvor sjovt. I love it. Nej, Max. Nej. Jo. Nej. Jo. Banana, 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 banana. Nej, lad mig. Så kan du sidde og klappe det over. Banana, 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 banana. Nå. Nu skal vi lige. Vi skal gøre det handler om. Spise flere bananer. Kom med min nummer... Nå, nej, ja. Det her er min nummer 7. Nej. Det her er min nummer 3. Det er for dårligt. Det der simpelthen er status nu, det er Max, han har spist 7 bananer. Og jeg har spist 3. Men Max, han siger, han allerede vil gå i gang med Spriten. Tag 2 store mundfulde for lige at prøve. Og du skal ikke brække det ud over mig, hvis du brækker dig. Kan du mærke noget? Max! Max! Meget sødt. Max, du har det overhovedet, det her shit. Nej, en ordentlig bil. Jeg er fucking allerede ved at brække mig. Jeg har engang fået Sprite. Skal jeg også prøve det? Jeg er så dårlig til at bælle. Max, det virker jo ikke. Ja, ja, ja. Men jeg kan godt mærke, at jeg får det dårligt. Måske skal man have banan i mod, så til man drikker. Brændt er sådan med noget tunge. Jeg får det mærkeligt i hele kroppen. Det begynder at regne. Og der fik jeg det dårligt. Ja. Okay, jeg prøver at se. Fuck! Fuck, hvor var det klart det der? Max! Nu begynder Max, det at regne. Jeg mærke, det begynder at regne. Ja. Det er en lortedag. Vi kaster op. Det er banan og Sprite. Husk at hoppe ind og tjek Max. Max, bror, vi skal løbe hele vejen tilbage til bilen, og det begynder at regne. Vi undskylder til den landmand eller Mark, vi har været på. Vi har fundet ud af, at banan og Sprite, det virker. Tak for det. Tak fordi I så der. Husk at smide et like. 10.000 likes. Så laver mig og Max en challenge, hvor vi spiser ren wasabi. Ja.
Vi skal hjem nu, Max. Kom, pak nu sammen. Det er så lort. Kom nu, Max. Kom nu, det.